Så skal vi se det fjerde og sidste hold i aktion for første gang, og det er Viborg, som vandt forbundsmesterskaberne. Og sidste konkurrence, lige præcis til forbundsmesterskaberne, der fik Viborg altså en rytme af, som gav dem 22,43 point. Ja, det var især det var lige præcis det, som gjorde forskellen fra Greve, som altså ligger 2'er. Så det bliver utrolig spændende. Bare en enkelt karakter i junior mix konkurrencen, og den får vi altså afsløret umiddelbart efter, at vi har set Viborgs piger her på gulvet. Og allerede nu, der kan vi faktisk se lidt anderledes, at Viborg kun stiller med 8 gymnaster. Hvor jeg tror både Boldbro, Niveau og Greve stiller med 10 gymnaster. Men det er jo en af de beslutninger, man skal tage som træner. Det handler jo om, specielt i rytmeserien, at være ens, og jo flere du er, jo mere usikkerhed er der egentlig, om man er ens. Men omvendt giver det altså et større antal gymnaster giver lidt mere fleksibilitet i forhold til, hvem man skal have med ind i sine springomgange, og giver også lidt lettere muligheder for at opfylde nogle af kompositionskravene omkring de store opstillinger specielt. Og det vi ser her, det er altså helt vildt. Det er en katete, som ikke bare er høj i 45 grader, men som er helt oppe i 90 grader. Og det er virkelig noget, som dommerne belønner. Utrolig flot, og ikke særlig meget slinger i valsen der. Også en flot forlæns 2,5 pivot. Generelt så ser det jo bare utrolig flot ud. De er meget ens. Rigtig flot. Og så skiller de sig altså også ud med de svære momenter. Her ser vi et strakt hop med dobbeltskrue. Så en araber hoftebøjet salto. Rigtig flotte momenter. Og igen, de ligger så også op i den vandrette balance, som vi kommer til at se rigtig meget af, også her til sidste dag. En 2,5 baglæns pivot, og lige præcis de her pivoter, det er faktisk noget af det, som er svært teknisk at komme rundt hele vejen og kræver utrolig meget træning, for at man kan udføre sådan en 2,5 pivot. Så rigtig flot. Det vi så der var så en halvanden pirouette som lidt sikkerhed, hvis man skulle risikere ikke at få godkendt en af de andre pirouetter. Ja, Viborg juniorernes hofret her. Den rytmiske serie får udført. Og god start for forbundsmesterne her. Helt vildt god start her. Der ser vi lige den der 90 graders katete, og man kan måske prøve derhjemme i stuen, og så lige sætte sig op bare med vandrette ben, og så finder man lidt ud af, hvad det kræver. Og så lige tanken om at stikke benene helt op til næsen, det er utrolig svært. Gymnasten ikke slår sig. Nu bliver det altså lidt interessant at se Team Jim Greve her, sølvvinderne fra forbundsmesterskaberne her i deres rytmiske serie, fordi efter den åbning, vi fik fra Viborg, så er der virkelig skruet op for forventningerne og presset også. Ja, det er der. Team Jim Greve. Og de skal lave en rigtig flot præstation for at være med i gamet her. Det er de små ting, det drejer sig om, og specielt rytmen er meget afgørende. For flere af de her klubber, men det er jo bare desto mere imponerende, hvor dygtige gymnaster, der bliver udklikket rundt omkring. Ja, altså det største problem ved det er sådan set egentlig den tabte træningstid for specielt de små hold, der tager det tager lang tid at pakke ind og ud, hvor man i de centre, hvor redskaberne ligger fremme, jo kan bruge den tid på at træne i stedet. Og nu er det altså igen forhåndsfavoritterne fra Viborg, der åbnede med et brag med deres rytmiske serie og skal forsøge at følge det op her på banen. Ja, jeg vil sige, at hvis vi kigger på Greves serie og sammenligner den lidt med Viborg, så vil det, hvis man både tager
lidt sværhedsforskellen, hvor det ser ud som om Viborg lige har en lille smule højere sværhed. Og så det enkelte kicks, vi så i Greves, så vil det undre mig, hvis ikke at Viborg de ligger så lidt foran på rytmekarakteren igen, ligesom vi også så til forbundsmesterskaberne. Men det er jo ikke nok. Man skal også kunne springe det hjemme også bagefter. Vi mangler stadigvæk at få deres karakter for rytmeserien Viborg, så de ved endnu ikke, hvor godt de er blevet bedømt, inden de skal i gang her på banen. Nej, og man skal også passe på med at udtale sig om karaktererne, når man ikke sidder og sætter streger, fordi at, det er lidt noget andet, når man sidder og sætter stregerne på papiret, end når man sidder og ser det, men jeg tør dog godt lægge hovedet på blokken og sige, at de får en god rytmekarakter for det her. Ja, her der ser vi altså Viborg starte på banen med den forlæns holdomgang, hoftekraft, strak på Rani. Og altså en rigtig god og sikker omgang, som her bliver afsluttet af 6. mand. Flot teknik, flot stil, gode landinger. Rigtig, rigtig flot. Og Mikkel, han spørger apropos landinger, om der bliver fratrukket point, hvis gymnasterne laver deres slutspring på den hvide måtte her på banen. Nej, det gør der ikke. Det må de sådan set gerne. Der bliver lavet fradrag, hvis de slutter springet oppe på banen, altså ikke nede altså på... den hvide måtte. Inden den hvide måtte, ja. Og samlingen overgangen tæller med i det hvide stykke. Men de må gerne sætte både hænder og sætte af derude. Men jeg kan godt afsløre, at den giver ikke lige så meget som fiberbanen, så det er ikke en fordel. Så går de videre med deres baglæns omgang. Araberflik, strakt dobbeltskrue ser vi her. Og så går vi altså hen til det dobbeltroterende baglænsspring. Så skal du ned og sidde, kammerat, så vi kan se den sidste der. Super flotte doublebacks. Det ser rigtig godt ud. Sikre spring, de kommer godt ud af deres rotation igen. Altså deres udlukninger, og de når at se måtten og ligesom absorbere med knæ og hofte og fødder. Og der er altså også ved at være ganske godt med tilskuere her i Ceres Arena. Mellem 1.500 og 2.000 regner vi med, kommer på plads i løbet af dagen her. Så er der jo altså også en 600-700 gymnaster og trænere med. De fylder også lidt. Der er ingen tvivl om, at der bliver kog på til seniorkonkurrencerne, hvor netop også alle gymnasterne sidder her og skal se lidt op til de store også. Sidste tur her for Viborg på banen. Der ser vi igen, at de blander lidt af deres momenter. Indgangssalto med skruer til nogle baglænsspring. Men det er også noget, som man bliver belønnet for sværhedsmæssigt, at man kan komme ud af en forlænssalto, ned i et araberspring og så arbejde videre, hvor vi altså her ser fuld araberflik, dobbelt lukket baglænssalto. Utrolig flot, utrolig høj sværhed. Tilskuerne godt underholdt. Og det var altså godt med. Jeg synes lige, at jeg kunne ane Kasper Jørgensen, tidligere håndboldspiller i GOG, ind og se gymnastik her. Kan være, han også får lidt inspiration med hjem til Gudme. Måske om, hvordan man laver et fedt sportsarrangement. Det ved de selvfølgelig også en hel del om, men man kan da altid få lidt inspiration her. Om ikke andet, så kan han jo lære, hvordan man fejrer. Så får vi altså lige en helt vild rytmekarakter til Viborg, og det er det jubelskrig, I kan høre i baggrunden. 23,150 til Viborg for deres flotte rytmeserie. Det er meget, meget imponerende karakter. Det er en helt vild karakter, og sammenlignet med deres forbundskarakter på 22,433, hvor de var i en klasse for sig, så lægger de bare et ekstra lag på her i Viborg. Ja, det må man sige. Og man kan sige, at selvom de springer en lille smule mindre svært end de andre hold, så beviser de med god udførelse og landing, og så ligger de så rigtig godt. Og nu skal vi altså have afgjort dette års DM for juniorpiger, og det er med det aller sidste hold i aktion for sidste gang. Det er Viborgs hold, der nu altså fik denne her super flotte karakter for deres rytmeserie 23,150, og i den grad lagde sig ud i overhalingsbanen i denne her konkurrence. Men nu skal de altså køre den helt i garage, hvis de skal have. Ja, det kræver altså igen en trampet, hvor de planter alle deres spring. Altså lander dem på stængerne. Holdomgangen her, dobbelt lukket salto med halv skrue i sidste rotation.
rigtig godt ud her, hvor der er en pige, der kommer en lille smule højt op i afsættet, altså lander lige foran trampolin, men der sker heldigvis ikke noget der. Men generelt en rigtig flot omgang. Stilmæssigt også, de har nogle gode udlukninger. Ja, jeg tror faktisk næsten, han lige undgår at røre ved hende, træneren. Ja, men det kommer til at tælle. Ja, det kommer til at tælle som et fald, fordi hun støtter sig til trampolinen. Man kan sige, hvis hun var røget ud til siden, og træneren havde stået der og blokeret, så selvom man ikke tager fat med hænderne, så hjælper han gymnasten med at blive stående, og så er det stadigvæk en modtagning. Men jeg vil tro, de kun har trukket for faldet der. Så går vi altså videre med dobbelt hoftebøjet saltoer og dobbelt straks saltoer med halv skrue på sidste rotation. Og så kommer der altså den her strakte full-half i den super flotte spring. Og jeg kan egentlig godt lide deres positioner, specielt de to sidste, som ligger super flot i deres strakte positioner. Og så er det altså tid til, at vi skal have de 6 aller sidste spring i denne her junior pige-konkurrence. De startede 69 hold. Nu er der 4 tilbage, og her får vi afgørelsen på dette års DM. Og vi kan også høre her i hallen, at stemningen den er ved at være klar til, at vi også skal se nogle juniordrenge og nogle senior damer og herrer her inden for længe. Mens at Viborg altså slutter af med super flot omgang hen over bordet. Lander den super godt. Ja, både træner og gymnaster er rigtig glade. Jeg tror måske, de er lidt spændte. De ved ikke rigtig, hvad de skal forvente, om de har sprunget svært nok og godt nok til at kunne gå op og tage den her guldmedalje igen. Og måske, Max, du lige kan svare på, altså når nu vi skal vente lidt på karaktererne her, altså hvorfor tager det så lang tid, kan man sige? DM Team Jim Greve får en banekarakter på 16,05 og glider op på en forløbig førsteplads, inden vi mangler Viborgs karakter. De skal altså op og have en relativt høj... Jeg tror, at Viborg skal op og have en karakter på 13,2 på deres trampet. Ja, de trækker spændingen alt, hvad de kan. De skal altså op og have ganske rigtigt en karakter på 13,2 for deres øvelse på trampetter. Hvis ikke jeg husker helt galt, så leverede de varen okay der, Viborg. Ja, det gjorde de. De har lidt lavere sværhed end de andre, men gennemfører det til gengæld flot, så ja. Det bliver faktisk spændende. Jeg tror godt, de kan gøre det. Jeg tror godt, de kan få højere. Men nej, de har jo altså ikke den ekstra måtte inden at lande i. Se her. Så har vi fået nu det endelige resultat på pigernes konkurrence, og det er Viborg-pigerne, som jubler lige nu. De får lige nøjagtigt de point, de skal bruge. 14,450 oven i købet, og det er jo faktisk ender jo faktisk med en rimelig sikker sejr. 54 point rent til Viborg, der vinder guld for juniorpiger. Team Jim Greve sølv og Bolbro gymnasterne med bronzemedalje. Ja, et rigtig godt eksempel på, at det godt kan betale sig at springe sikkert og flot. Og det her, det er faktisk... Og så danse flot. Og det her, det er faktisk lige nøjagtigt sådan, som stillingen også blev i forbundsmesterskaberne. Fuldstændig status quo. Og selvfølgelig især på baggrund af, som du siger, apropos danseflot, den rytmiske serie i Viborg. Ja, det var helt fantastisk.